tyngdekraften, altså det der påvirker den, når de bare slipper den, ikke? Det er jo tyngdekraft eller gnidningskraften. Og du kan regne ud, hvad hedder det, hvor meget kinetisk energi, hvor meget acceleration den ville have fået, hvis de lå mærke til, hvor hurtigt den kørte nedad, eller hvad var det, I målte? Vi målte bare, hvor højt vi skulle løfte den, før den begyndte at glide ud.